spil i nogle dårlige lande. Ja, nu er jeg holdt til en udstødning, hva'? Ja, specielt når det så er omkring 600 grader varmt. Tænk med igennem der. Der er ikke mange plads i den vej. Og 12 sidder sådan en, når man ved, det er lokalt. Ja. Det er også det eneste, der er. Hvor er det klart, at det er lidt?